Nu skal vi se et uddrag fra Blomsterfesten med Thomas Lund og Gudrun Bojesen. Og Bonnevilles måde at fortælle historie på er, at det handler altid om nogle elskende, der skal have og prøve at få hinanden. Og det sker ikke kun gennem trinene, men det sker også meget gennem den mimik og det skuespil. Og det kræver det meget af danserne. For at være en god Bonneville danser, skal man have sin mimik og sit skuespil i orden. Og det er meget fundamentet for den kongelige ballet. Det er, at eller for Bonneville danser, det er, at man har sin mimik med sig. Thank you.
Det var så Bonnevilles blomsterfesten. Og når de lige har fået deres fortjente bifald, så skal vi se mere maskerade. Hvor er det, vi er kommet til i handlingen, Jørgen? Det er endnu en duet, og igen er det for tredje akt. Nu skal vi møde det andet unge par, sådan det ophøjede unge par, som jo er listet væk hjemmefra for deres forældre i nattens mørke for at gå til maskerade og møde hinanden.